I dag med os, der har vi Kim Lep fra EUC Nord, og han vil fortælle lidt om hans enestående projekt, som han har lavet i skolen. Kan du fordybe det lidt? Vi fik til opgave at lave et smertestillende stof. Der var 2 stoffer, vi kunne vælge imellem. Enten benzosyre eller acetylsalicylsyre. Vi valgte så at tage acetylsalicylsyre, da det var det skal fremstille. Okay. Hvad er acetylsalicylsyre så? Acetylsalicylsyre er en ester, som vi kan se her. Der er et C-atom i midten, hvor der dobbeltbinder op til et oxygenatom. Så er der en binding hernede til et O-atom, så bundet sammen med R1. R1 er sådan en alkohol. Og et R herovre, det kan være enten det samme som R1 eller noget helt andet. Okay. Kan du forklare mig lidt, hvordan du faktisk lavede produktet? Vi startede med at putte noget eddikesyre anhydrid ned i et konisk kolbe. Derefter tilsatte vi salicylsyre og koncentreret svovlsyre. Efter vi har blandet det sammen, så puttede vi det i varme i 80 grader for 10 minutter. Så rørte vi det rundt af til. Efter de 10 minutter puttede vi det i et isbad, hvor der kom bundfald med 100 ml vand. Derefter så lavede vi en sugefiltrering, hvor vi fik trædet alt væsken væk, hvor der til sidst kun var krystaller tilbage. De krystaller puttede vi så i et varmeskab i 100 grader. Så er det her et farligt produkt? Altså er det farligt at indtage? Det vi har lavet, det er ikke så sikkert at indtage. Det er, at det blev brændt på i varmeskabet. Det er ikke være så godt at indtage det. Det er nok mere smertefremkaldende end smertestillende. Hvordan kunne I gøre jeres forsøg bedre? I stedet for at bruge svovlsyre, så kunne vi have brugt et andet stof. Fordi svovlsyre, det fungerer ikke så godt sammen med det, som vi havde. Tak til Kim Lep, som kom fra EUC Nord, og så vil fortælle lidt om hans forsøg bag i dag. Vil det næste produkt blive en succes? Vil den krævende viden række langt nok? Find ud af det i næste episode af KTV!